Den ved alt over. Alt over. Okay, du åbner. Lige åbner, okay. Lige under dig, lige under dig. Ned vej nu. Nu venstre rundt om. Nu venstre rundt om alt sammen. Ned venstre rundt om nu. Venstre rundt om huset på første hus. Det er det første hus. Der er en af haven her. Hvad er der inde i det første hus? Der er en kød. Under dig nu. Jeg hører du ikke. Under dig. Under mig, under mig, under mig. Hvad er der nu? Hallo, du. Hvad skal det? Op med igen. Op med igen. Op med igen. Ja, vi står for jer. Det er bare det, der er lige nu. Det er vigtigt, at du kommer ned ad bakken, og så